Jeg skal til nogen til lyn med ud og sejle igen. Hej, hørte det dig, hva? Gamle hammer skal føre skib igen. Nej, og så frem med spiritosen. Jeg giver. Selv bestem, hvad I vil have lige brøl til champagne. Velkommen hjem, kære. Tak. Du skal med som første styrmand. Du er en fri. Ja, jeg har lige afmønstret, men jeg tror, jeg vil være landkrabbe her også tid. Husker du ej? Du skal med. Nej. Hvor skal du hen? Det er en hemmelighed. Men jeg kan sige så meget, at vi skal ned på varmen. Lidt til de dejlige piger med basker og det hele. Jeg vil fanden fløjte med den. Nej, du vil at du bliver her og hjælper til med at vaske op, gør du? Hulsen skal med. Det er afgjort. Det kan godt ære mig lidt, at du ikke vil med. Kan du huske vores første tur, vi havde sammen? Der var du kun sin lille snotte valp. Ja, det var dengang, vi var gæster hos mig og Rejan. Ja, for fanden! Fortæl. En rigtig Maharaja. Ja, han var sgu rigtig nok. Og så kunne han lidt dansk. Han er studeret i København en gang. Han inviterede os hjem til sig. Han boede pænt, ikke Karlsen?